en spansk. Det må, nej, det var sådan en silke nogen. Okay. Ja. Det kan man jo også. Og det er faktisk pinligt, det her. Jeg kan ikke sige, Hvor tøj fra? Hvorfor? hvor jeg er tøj fra. Hvorfor? Why? Sådan helt... Jeg er kun 1,55 høj, og Marie er en. Hold da op, så er du lille. Ja. Sådan skulle Det er cirka så højt, du er. lavere end mig. Ej, jeg er ikke 1,55, så tror jeg også lige, vi er Jeg er 1,67. Ej, det er du ikke. Jo, jeg er. Okay, så må jeg være 1,65. Cirka. Cirka. Brøndby eller FC? Jeg går ikke op i det. FCK. Er det ikke det? De begge to. Du skal ikke sige... Lort. Nå. Jeg ved ikke, hvad jeg skal gå op i. Så nok FCK. Vil I have min snap? Nej. For Brøndby er en skrald. Ja, så jeg... Nej, hvad? Ja, så hun min. Så hun. Nå. Jamen, fedt da. Eller noget. Nice. Hvem vil drikke bajer, når værk af enhver mands drøm? Ronaldo eller Messi? I don't know. Vi går ikke op. Jeg går ikke op til noget. Du går til fodbold. Jeg går ikke op til noget. Han er meget bedre end Det Ronaldo. var pinligt. Hvad for noget var pinligt? Det var pinligt. Ja, hvad for noget? Når var der en, der skrev det? Ja. Nå. No. Hej fra Cypern. Hey from Cypern. Hey. Ej. Ej, Jesper! Nej! Nej! Nej, vi kan det. Der kommer alle. What the fuck? Og så Laura lige bagefter. What the fuck? Hej Jesper. Ej, Vi elsker at se bliv dine her. videoer. Please bliv her i den. Det kan vi sgu ikke tvinge ham til. Hej. What the fuck? Ej, han er stadig. Det ved jeg ikke. Ej. Jesper, hvis du stadig har indskrevet. Vi er store fans. Oh my god. Ej, der er kommet alle mulige kendte ind i vores live. Ej, jeg skal stoppe. What the fuck? Hende der Nana, hun var også den. Hvem har mere haft? det var vi har ret også haft en eller anden. Vi har 2 gange haft en eller anden kending på en live. Jeg ved ikke, hvem det var. Ikke, det er en eller anden, du kender. Eller kender. Kender. Ja, du ved, hvem han er. Nikolaj. Nej.